taget tid til en vlog. Jeg har længere tid at flytte til at lave en, fordi det har rigtig været rigtig længe siden faktisk, at jeg har lavet en sådan ordentligt. Og nu har jeg fået en masse spørgsmål. Faktisk nogle ret gode spørgsmål i dag til en Ask Me. Så tænkte jeg, så laver vi da en Ask Me. Skal vi ikke gøre det? Vi gør det! Åh, kæft, det er stærkt. Puha, vi skal til at svare på nogle spørgsmål. Jeg kan godt lide, at når jeg lægger en status op på Facebook, ikke? Med et eller andet, køber billetter til Gyge Festival og sådan noget, så får den været 10 likes og sådan noget. Måske 2 kommentarer, hvis jeg er heldig. Når så lægger en kommentar, altså sådan en status op, ask me, kom med spørgsmål, så får lortet kraftedme med så mange kommentarer. Altså, hvad sker der for den der delvise aktivitet der? Altså, mange kommentarer der her. 246 kommentarer. Come on, altså, lad mig nu lige få en chance, ikke også? Jeg skal se, hvad står der her? Kan vi lige få noget musik? Sådan der, så den der hyggelige stemning. Hvordan er det at bo med kæresten og Benny på samme tid? Jamen, Benny er jo alt og et, og jeg elsker Benny overalt på jorden. Og hvis Benny en dag bliver bøse, jamen så er der da. Det er sgu okay at bo sammen med Benny. Det er faktisk det sjovt, at spørge, fordi nu har jeg faktisk endelig fået en lejlighed, hvor min kæreste skal til at flytte sammen. Mig og Maja skal til at flytte til København, altså uden Benny. Så der kommer til at ske noget her. Der er også en, der er nemlig også en længere ned, der spørger mig. Roar Poulsen spørger, skal du aldrig vide i livet? Jo, det skal jeg. Jeg skal arbejde. Jeg er i gang. Vil jeg sige. Så der kommer helt klart nogle vlogs for den nye lejlighed, når vi engang flytter dertil. Også en, der spørger, om jeg eventuelt skulle overveje at klippe mit hår. Det forstår jeg ikke helt, hvad du mener. Jeg synes, mit hår er udmærket. Kan du sige det her med vand i munden? Jeg kan lige prøve. Kan du sige det her med vand i munden? Det kunne jeg sagt. Easy. Hvordan startede det hele med YouTube? Jamen, du kan bare gå tilbage og se nogle af mine første videoer. Så kan du faktisk se, hvordan det startede, og den her udviklede sig lige siden. Kan du bedst lide kaffe med eller uden sukker og mælk, spørger Natasha. Natasha, jeg er gammel landmand, og hvis man drak kaffe med mælk og sukker, så fik man vasker i sten. Christian spørger, har du taget Nuni med? Har du taget Nuni med? Hun er inde i stuen, og det fede er, at Nuni skal bo med mig, når jeg flytter sammen med kæresten, så får jeg Nuni her. Det er lille dejlige børn, jeg får. Så det bliver rigtig rart. Var det dig, der startede med 1 kilo bacon? God fanden var det så, det er mig, der er den originale satan med det bacon der, og det var mig, der startede trenden i sin tid. Og det var så også den eneste populære video, jeg nogensinde har lavet i mit liv. Så kan man sige, det er sådan lidt uheldigt, men hvad fanden, altså det, ja. Jeg har ikke lyst til at lave noget lignende, fordi der kraften er klamt af 1 kilo bacon, selvom det ikke er stegt ordentligt. Har du nogensinde gjort noget dumt i en brandert, som for eksempel trukket postkasser op i jorden og smidt dem væk og smidt med dem? Altså nu ved jeg ikke, om du spørger, om jeg har gjort noget dumt eller noget direkte hærværk. Jeg har aldrig gjort noget hærværk i fuld tilstand. Jeg har fandme gjort mange dumme ting. Kastet op over det hele. Men det der med bare sådan at tage postkasser på jorden, det er ikke det underligt. Mike spørger, savner du dit liv som ikke-youtuber? Ja, det gør jeg rigtig, rigtig meget. Faktisk så meget, at jeg overvejer snart at få et arbejde. Så tænker jeg, Gex, hvad skal du arbejde med, Gex? Jeg vil gerne arbejde i sådan en job som for eksempel Elgiganten. Jeg vil gerne være salgskonsulent i Elgiganten. Eller bare stå og være sælger i Elgiganten. Det kunne også være rigtig rart. Fordi nu mener jeg, om nogen jeg har lidt erfaring med elektronik, lidt udover det sædvanlige. Så det ville være et perfekt job til mig, jeg ville være glad for at stå og servicere folk og sådan noget. Det kan jeg godt lide. Og så kan jeg ned og få en lille autograf, ikke? Og så bliver min chef rigtig glad, fordi jeg kan ikke stå og fylde hele butikken med folk. Super rart. Lukas Færk, lige før jeg læste det efternavn forkert. Dit yndlings- og højtalermærke? Det har jeg sgu ikke noget af, du. Og så spørger han også, hvad jeg synes om Hi-Fi-klubben. Jeg kan godt lide Robert Dølhus, det er hvad jeg ligesom har erindringer fra Hi-Fi-klub. Jeg har aldrig været i en Hi-Fi-klub. Jeg vidste ikke, man gik til sådan noget. Så går man ned, og så, ja. Julie spørger, er der kun irriterende fans, eller også nogle almindelige? Der er sgu kun irriterende. Der er simpelthen ikke nogen normale fans overhovedet. Ej, det er ikke det løgn. Jeg ved, der er faktisk mange normale. De normale er dem, der ikke stalker en. Dem, der stalker en, er de meget underlige, og dem, man gerne vil have fri for. Men dem, der ikke stalker en, er bare møder op til lagen, så hygger og sådan noget. Det er okay. Glæder dig til GG Festival. Ja, jeg går! Og angående GG Festival, der er rigtig mange af jer, der er inde og købe billetter via mit link. Og det er super rart, fordi så har jeg faktisk fået penge nok til at leve i hele december. Og det er jeg super glad for. Så hvis jeg har lyst til, at jeg også skal leve i januar, så må jeg meget gerne begynde at købe nogle flere billetter via det link, der er lige hernede. Og nu skal det ikke se ud som om jeg selv noget, I kan også lade være. Det er bare, hvis I har lyst til at støtte mig, så må I gerne købe det igennem det. Det er ikke noget med, det koster ikke ekstra, fik du også reklameret lidt. Hvad ville du gøre, hvis YouTube stoppede, så begyndte på Facebook? Hvad synes du om gamerhuset? Det skrald. Rasmus, sovedelfiner. Hvad? Sover delfiner, spørger han om. Det er jo ikke, jeg er jo ikke professor, altså.
fanden skulle jeg vide det fra? Har du nogensinde interesseret dig for e-sport? Nej, ikke rigtigt. Jeg har været meget glad for at se på professionel gameplay, men ikke noget, jeg interesserer mig for. Jeg møder ikke op nede i London og siger, så er det tid til YouTube for Storm! Super arena battle shit. Kan du lige pick? Ja, Mikkel, det kan jeg godt. Det må man også kunne, når man har så stor en selv, så man nødt til at kunne lide den, ikke? Ellers er det lidt svært at undgå den. Frederik, han er lidt bøs, han spørger, hvorfor du så nuttet. Det ved jeg ikke. Jeg synes, mit hår er lidt øv. Det synes jeg faktisk altid. Nu er det meget bedre. Jeg elsker mit hår. Har du nogensinde overvejet at lave nogle af dine gameplays på konsol? Jeg har faktisk lige fået en PlayStation 4 af Activision. Så det kunne da godt være, at man skulle lave det på et tidspunkt. Hvad laver du, når du ikke filmer YouTube? Så ser jeg YouTube-videoer, jeg sover, jeg knipper, jeg spiser mad en gang imellem, og så drikker jeg en hel masse. Altså vand og cola, ikke? Eller ikke cola, bare vand, faktisk kaffe. Hvor mødte du din kæreste? Hende mødte jeg ned til lurbutikken. Jeg skulle ned og have lavet min telefon. Dit skærm var flækket, og så tog jeg sgu lige hende med også. Hvem er din bedste ven? Det er Bonnie. Eller Benny. Er du grim? Spørger Mathias om. Så kan jeg sige, Mathias, er du grim, for du har ikke noget profilbillede, kan jeg se her. Mathias Ramlov. Skal du spille en ny Far Cry? Selvfølgelig skal jeg det. Uplay sender det med det vunds, når det kommer. Kan du slå Benny på benet og sige det? Så er det benet igen, Benny. Janik, det er en meget mærkelig request. Det synes jeg altså. Kæft, det er mærkeligt. Det fik jeg lidt hurtigt her. Yes, jeg skal ikke klippes. Jeg ved det godt. Jeg har sagt til min kæreste, at hun, hvis hun har lyst, så må hun meget gerne klippe mig, fordi det ved at blive for langt. Hvor høj er du? Jeg er 1,87 høj. Ikke særlig høj, men det er jo fint nu. Dit forhold til andre YouTubere, de skrald. Dig, mig, min sofa, skriver Selina, Julie. Det tror jeg ikke, min kæreste bliver skide glad for, men tusind tak for tilbud, eller bare, det er det pånævnet. Det kan også være, at hun bare nævner sin sofa, så det var sygt akavet, det kan også være. Kan du lide dit job som YouTuber? Ja, men det er meget stressende, fordi det er meget svært både at have en hobby, som du også skal tjene penge på og leve af. Det er sådan lidt, man skal passe på, at man ikke sælger sig selv til satan og sådan noget. Lekoline spørger, hvad hedder din bedstemor? Hun hedder Birte. Jeg plejer at kalde hende Birte, da jeg boede der. Hun er dejlig, jeg elsker min mormor. Kaffe eller læskedrik? Jeg drikker ikke læskedrik, fordi det er usundt, så jeg drikker kaffe hele tiden. Det er meget sundere jo, som om. hvad hedder din kæreste, og hvor lang tid har du været sammen? Det ved jeg sgu ikke. Hvad hun hedder, det ved jeg sgu ikke. Hvor lang tid har dig og Benny været venner? Ja, længe. Jeg tror, det er et par år nu, eller 3-4 år. Jeg kan sgu ikke huske det. Siden jeg begyndte at lave YouTube egentlig, så har jeg været venner med Benny. Han har altid været der. Sådan en lille skide fanboy, altså. Irriterende. Skal dig og Benny se den nye Star Wars film? Ja, det skal vi fandme. Jeg glæder mig så meget. Det bliver så fucking nice. Det bliver crazy. Altså, det bliver fucking sindssygt. Fucking. Så spørger Lasse Andersen, hvad vil du gøre, hvis du mødte mig på gaden? Jeg vil ikke ane, hvem du var. Hvor gammel er din kæreste, ved jeg ikke. Er du glad i dag? Ja, det er jeg sgu. Jeg laver ikke ask, hvis normalt, hvis jeg ikke er glad. Jeg er ret glad i dag. Det har været en god dag. Jeg stod op her klokken 1, og så gik jeg ned og købte en fødselsdagsgave til min kæreste. Hun har fødselsdag i morgen, og den glæder mig rigtig meget til at give hende. Jeg har gemt den henne. Jeg siger, hvor røg alle de penge, mand. Røg helt lort, almindeligt. Der er ikke noget mad den næste halve uge. Altså, det er bare slut. Hvad synes du om indvandrere, Guxi? Nej, nu kommer de racistiske spørgsmål godt nok frem, kan jeg se. Ja, det er ikke racistisk, men man gør det til racistisk. Det ved jeg ikke, det er fint nok. Jeg er sgu ikke så race-diskriminerende. Hvis folk har lyst til at komme til Danmark, så må de også gerne det. Så længe de ikke tæver mig, så er det fint nok. bedste kaffe, du har fået? Det er en kaffe, jeg købte i Elgiganten for 1,5 år siden. Og så sidder jeg og tænker, så har du købt kaffe i Elgiganten? Kan man købe kaffe i Elgiganten? Det kan man faktisk godt. Jeg købte en dyr pose til 100 kroner. Det er ikke dyrt overhovedet. For mig var det ret dyrt. Jeg synes, at 100 kroner for en kaffe, det er sådan rimelig expensive. Men det var også smagt ret godt. Det var pengene værd. Jeg ved ikke, det der grin, det er sådan en grin, jeg har. Det er, hvis jeg sidder og spørger Kasper, så har han en semi-retarderet ven, der hedder BJ.com, eller kalder sig selv BJ.com. Det der grin der, det er bare smittet mig og Brian og Benny, og nu bliver alle sammen begyndt at grine sådan der. Og det er bare lige sådan en viral ting, tror jeg. Jeg tror, det bliver stort. Hvor gammel var du, da du mistede din mødom? Og så kan jeg godt lige Simon, han lige laver en parentes, hvis du har du. Og så laver han bagefter. Jeg var 15, jeg tror jeg ved at blive 16, jeg kan egentlig ikke huske det helt præcist. Det var meget, jeg var meget fuld, virkelig fuld egentlig. Bacardi Ras. Puh, ja. Det var dumt. Dumt. William Jørgensen spørger faktisk om et rigtig fedt spørgsmål. Hvordan var det at være den første YouTuber over 100.000 subs? Og hvordan føles det, at alle stort set kommer over 100.000 subs nu til dags? 2 sekunder. Den her, ikke?
det her, det er, hvad jeg vil kalde, et af de bedste ting, jeg ejer. Det her, det er min YouTube-button. Og den fik jeg for snart 2 år siden, og der var den første dansker i verden til at få den her. Første dansker i hele verden. Så vil jeg skide på, hvilke danskere, der får den. Om Novoplego kommer derop, om Gameplays.dk kommer derop. Er der nogen give a shit? For jeg fik den først. Så kan I fandme lære det, Robert Samse, og IQ Miller, og Brian, alle dem, der kommer op. I got it first! Det er fint nok, der er flere, der når op på 100.000 subs. De fortjener det vel, om ikke andet mere, end jeg gør. Jeg har været på toppen engang, og nu ligger jeg sådan og hygger mig. Og har det godt med egentlig, hvor jeg ligger. Jeg kan godt lide alle dem, de jer, der ser med nu, og den mængde af jer, der ser med. Det er pisselig glad, hvor mange der ser med. Bare jeg har det sjovt, og bare jeg har det sjovt. Bare jeg kan sidde og spille den af til et eller andet bag. Eller... Så kommer der et spørgsmål fra Lukas Rungsted. Spørg Gex, er du i form, selvom du er gamer? Ja, jeg træner lidt. Ikke særlig meget. Jeg laver armbøjninger hver dag, og så laver jeg nogle mavebøjninger, hvis jeg har lyst. Det siger jeg aldrig. Altså, det er ikke, for jeg er ikke tynd. Jeg gamer. Okay, så viser vi. Så stripper vi fanden. Kom, skal bare se her. Er jeg klar? Eller? Selvom man er gamer, gør det ikke, når man er lidt trænet også. Det er rart. Så, altså, det er ikke, hvis man bliver frontet i byen, så det går, man lige kan... Puff, og lige, du ved, haters også og sådan noget. Rammer du stadig med på YouTube, og vil du leve af det, du lever af lige nu her? Jeg lever i YouTube lige nu, ja, Mathias, om jeg regner med at være på YouTube resten af mit liv, det ved jeg ikke. Altså for fansens skyld vil jeg rigtig gerne være her, indtil jeg overhovedet ikke kan fordrage tanken om at lave videoer mere. Men lige øjeblikket synes jeg stadig, at videoer er ret nice at lave, sådan lidt. Altså, ja, det er ikke noget, jeg har ikke tænkt mig at stoppe med at lave videoer. Hvordan er det at være en stor YouTuber? Er der meget pres? Ja, det er der. Og jeg ved også, at det er bare, altså for alle YouTube, inklusive sådan nogle som Armin og sådan noget, jeg ved, der ligger et kæmpe pres på de her drenge her, for ligesom at... Jeg ved godt være, at de gør det frivilligt, men de føler sig alligevel også forpligtet til at lægge videoer op for at opretholde deres viewtal og få sponsoraftaler og leve fortsat af og sådan noget. Så der er et ret stort pres på det. Oliver spørger, hvordan kan det være, du forlod Maze? Og der vil jeg bare sige, gå ind og kig på deres seneste julesang, så ved I hvorfor. No hate med dem, der er med. Det er mere bare sangen i sig selv. Totalt skræld. Ej, jo. Det er her ikke et spørgsmål, men hils din kæreste, skriver Lena. Okay, det er fair nok, så stopper vi der, så tager vi den der, for det skal ikke være for langt. For jeg ved, hvis de her videoer bliver for lange, så begynder jeg at sidde og tænke, hvad hende der den brasilianske kælling derovre? Så forsvinder opmærksomhed. Så nu vil jeg bare sige tak. Eller ikke, jeg vil sige tak. Sådan der. Det var en forkert finger. Tak skal jeg have, fordi jeg gik med. Mit navn er som altid Gex. Husk at gå ind og købe billetter til GG Festival på det her link nedenunder, fordi så giver I mig penge ud over det hele. Gå ind og bade i penge og YouTube-priser og dækstifter og alt den slags ting. Så I må have en super god jul. Mit navn er som altid. Og kan I have det. Adieu.